Hej og velkommen til Rømmerapporten. Det er simpelthen blevet første advent. Det er det. Og vi skal have jule lidt her i december, skal vi ikke det? Det skal vi. Vi laver nemlig 4 adventsvideoer. Ja. Vi har jo en lille julesok. Adventstrømpe. Ja. En julekugle. Det var en... Hov. Søren. Det er godt, de ikke er glas. Ja. Det er en lille julekugle. Ja. Og kan du så gætte, hvad vi skal i den her video, Martin? Det betyder, at vi skal pynte op. Det gør det nemlig. Vi skal da pynte op. Det skal vi, for der er ret kedeligt lige nu. Det er i hvert fald meget, Men jeg tænker, hvis nu vi lige starter med lige at pynte os selv op. Og så vender vi lige tilbage lige om lidt. Ja. 3, 2, 1. Så fik vi simpelthen skiftet med fingerknips. Eller det vi knipset ikke engang. Nej, vi når vi hoppede. Med et lille hop. Med julehop. Jeps. Yes. Vi skal jo til det. Vi skal. Simpelthen har bygget et kæmpe nisselandskab. Lige derom. Yes. Og vi har stillet lidt klar, eller hvad? Det har vi. Vi har fundet sådan en kasse. Ja. Med en vindue i. Vi har fundet sådan et lysvær frem. Vi skal have lagt ind i den kasse for at give noget god julestemning. Let's go. Skal vi starte med at sætte dem her på? Ja. Finder du en til Magnus også? Yep. Sådan der. Det kommer rigtig til at blive flot, når du lige kommer noget nisselandskab ovenpå. Yep. Skal vi bare have gang i vandet nu så? Jeg tænker, det første vi skal have gjort er bare at få dækket. Skal vi næsten have åbnet ind til... Ja, det skal vi nok. Skal vi ikke anrette det først? Jo, lad os gøre det. Fordi det skal man åbne om bagfra. Jo. Jeg har fundet en lille krybbe her. Ja. Ej. Eller, der er ikke nogen krybbe. Skal vi have noget vand ind i bunden af den, eller hvad? Ja, det er lidt voldsomt, det er. Så bliver jeg bare oplyst. Vi kan dække den af lidt vand, kan vi ikke det? Jo. Jeg tænker, hvis nu vi rykker stallen lidt længere herudad. Stald herover, og så kan vi have noget nisseagtigt andet herover. Ja. Og så kan du prøve at lægge noget vat over den der måske. Skal vi prøve at putte noget vat ind? Vi bare lægge det sådan her. Nå, jeg begynder nu på at sådan stille lidt op her på bordet, fordi så kan jeg meget bedre overskue, hvad der er af ting. Der er i hvert fald en nissefamilie her. Så nu putter jeg noget vat på bagsiden her. Så tænker jeg, det bliver skideflot. Jeg elsker jul. Jeg elsker jul sindssygt meget. Wow, hvor jeg elsker jul. Jeg bliver lykkelig, hver gang jeg trækker noget op af den her. Ej. Ej. Se her. Den er sød. Nu kommer krybbespillet. Er det rigtigt? Ja. Ja, det skal herover. Den her er sød. Ej, hvor er den nuttet. Se den. Hold nu fast. Og så er der Jesusbarnet her fuldstændig lyshåret. Er det rigtigt? Ja. Hej. Hej. Ja, sådan der. Det er der, han bliver. Og så har du Jomfru Maria, og hun skal så over på venstre side af ham. Så? Ja. Perfekt. Eller? Så har vi drej vise mænd, ja. Ja. Yes. Ej, de er på vej. Hvor er det godt. Ja, det er ikke hyggeligt. Jo. Nu kommer nissebyen frem, tror jeg. Jeg tror, der er rigtig mange gode nisseting hernede. Der er i hvert fald en masse huse her. Skal der også noget ind i nisseby derinde? Eller hvad skal der derinde? Skal være noget over i den anden side her? Ja, jeg tænker, der skal nogle nisser derinde af en eller anden art. Eller nogle engle eller et eller andet. Du kan også få det her store nissehus derinde. Ja tak. Skal vi have mere herinde? Det tror jeg ikke. Nej, er det ikke godt? Jeg tænker, det er godt. Jeg tror også, det er dejligt. Wow. Wow, wow, hvor er der mange nisser, mand. Det her er sindssygt. Og så skal vi bare have smidt en masse nisser og juletræ på nu. Yes. Mere lys. Der er en, der faldet søvn ude foran kirken. Oh. Vi har lyskæder også. Hallo, vi har lyskæder også. Ja. Der er masser af lyskæder. Masser af lyskæder. Der. Der er bare sådan en hjerte. Ej, den er hyggelig. Den er god. Oj, du vælter. Ui. Så, Alvarne. Så. Er det ikke blevet flot? Jeg synes, det er blevet virkelig godt. Men det der bord ser lidt kedeligt ud. Ja. Skal vi ikke gå ned med det? Jo, jeg har fundet sådan en her. Ja. Ej, den er flot. En rigtig julelyserød. Ja, den ægte. Den er den med flot. Wow. Ej, det er dejligt. Wow, det er flot du. Så tænker jeg lige, så stiller jeg lige et par få ting på bordet også. Vi skal ikke pynte for meget her, for vi skal kunne lave ting også jo. Ja, det. Den kommer herover. Så passer der med at lade gaver til træet. Er det ikke det? Jo, det synes jeg er flot. Så lad os lige sætte os ned. Og runde af. Ej, det er hyggeligt. For denne gang. Så glæder mig til at se, hvad der sker på næste søndag. Ja. Hvad det er der i strømpen? Det her, det blev virkelig godt. Det er vanvittigt hyggeligt. Det er sindssygt fedt. Masser af lys. Jeg elsker nisselandskaber. Masser af julelys. Det er hyggeligt. Ja. Giver endelig i kassen med at bygge jeres eget nisselandskab. Det bliver man kun glad i låget af.
Og hvis man nu skal bygge en adventskrans, så kan man jo bygge den ud af jul. Og cykler? Ja. Ja. Og hvis I kunne tænke jer at gøre det, så kan I klikke lige her på vores videoer Vild med jul og cykler, som er vores sidste adventskalender.